Er du det? Kom, Jim. Hold afstanden til ham, Jim. Hold nu afstanden til ham. Ud og jabbe. Ja, ja. Jag gör med det här. Måste höja sig där. Bara kom den här höjda sig. Ja, träck runt till höger. Vad ska du säga det? Lys, lys, lys. Kom igen, kom igen. Du... Kom. Bennet. Bennet, sætter hurtigt. Lidt højde. Hurtigt. Lidt dig hurtigt, Jim. Og flyt dig. Flyt dig, flyt dig. Bennet, sætter du lidt højde. Tæt dig, som det er. Kom igen. Ja, ja. Så lidt gør det. Kør ham derfra, Jim. Træk dig, når han kommer. Ja, ja. Kom igen, kom der. Nej, træk dig, Jim, og så kontra. Læg chancen! Træk dig, og så kryds ind over! Ja, ja! Kom ind, Sondre! Ja, rundt den vej. Jab, jab til højre. Jab til højre, Jim. Ja, den vej ud. Sådan, ja. Flot! Jab den vej rundt! Kom igen, kom igen! Kom igen! Jab, jab! Ja. Ja! Det er flot, Jim. Gå væk fra ham, Jim. Ja, jab til højre, jab til højre. Jab op over, Jim. Kom igen, Sondre! Det sidste nu, Sondre! Ja, der var kampen ferdig. Og det blir altså en aldri så liten pause etter denne kampen. Det var